Ja, så er jeg nu på vej til Fredericia til det store autocamper-show, hvor jeg skal lige op og se på de forskellige nye autocamper, eller hvad det nu er, de har deroppe. Så ja, så det gør jeg mig lidt til. Så jeg er på vej nu her. Jeg kører ud omkring ved Simmerbøl hernede på Langeland. Så lige om et øjeblik, så kommer jeg ind i Simmerbøl, hvor vi skal ned på 40 km i timen. Så jeg stopper lige her, og så snakkes vi ved senere. Hej hej. Ja, nu er vi så ved at nærme os Langelandsbroen, og vil vi lige køre op over den. Det er jo en bro, der altid har været under vejarbejde nærmest i rigtig mange år efterhånden. Men lige nu er det i hvert fald frit løb hen over broen, så men I kan lige komme med over nu her, så vi snakkes ved over på den anden side. Hej hej. Så er vi ved at nu køre ned på Sigø, som jo engang for mange år siden blev vundet i kortspil af en godsejer ude på Nordlangeland. Så ja, sådan kan det jo gå, når man spiller. Så men jeg fortsætter turen til Fredericia. Vi ses. Hej hej. Ja, så er jeg ankommet her til Fredericia. Her til autocamperpladsen, og så må vi jo ind og se, om vi kan finde ud af, hvordan vi lige kommer ind. Så hej. Altså Island, til dem der kender mig, så har Island været med mit hjerte, og har været der så meget som muligt. Og jeg har altid haft en følelse af, at Norge kunne ligesom komme ind som et andet for mig, i forhold til det, altså Frankrig, hvad de landskabet, og hvad de har ordentligt klipper. Så det skulle selvfølgelig kunne se. Det går lige hjem. Ja. Jeg vælger at rejse søndag 21. april, og det gør jeg overfra Helsingør. Så kan man rigtig få lukket af heroppe til. Og det er lukket. Hele afdelingen her. Fantastisk. Så er vi en elnak, jeg går ind i. Den er også stort bagrum. Hvad var det? Der er noget opbevaring under sengene, kan vi se. Og det her, det må være toilettet. Ja, det er det. Og så er det udmærket. Toilet. Går vi frem her. Køkkenafdelingen. Ja, der er jo ikke en stor plads. Så er der de der sinkesenge der foran.
kan være flere til at sove i den. Og det er også på en Fiat. Ja. Det er deres display. Ja. Ja, der var vi der. En Eurobanke. Kan jeg fortsætte hende? Skal vi se. Der er diverse køleskab og fryser. Og en stor seng. Og et baderum. Det ser godt ud. Der har vi et toilet. Der var ikke nogen derinde. Der var manden. Så. Og vi er inde i en Malibu. Jo, det er ikke min, hvad der. Nogle gange så kan man komme til at ja, så bliver den bare forlagt et eller andet sted. Så prøver vi at gå ind her. Og en kabine, hvor man kører. Enkeltseng på langs, egenskab for oven. Kigger vi lige herind. Jeg skal nok lade være med at tage dig med. Jeg skal lige gå og vise min kone den, når jeg kommer hjem. Ja, der er også mange ting, man ikke kan undvære, når man har autocamper. Det kan man jo godt se. Alt det, de har noget at få skravet sammen her. Der er nogle små oaser rundt omkring, hvor man lige kan sætte og hvile sig lidt. Det er jo også nødvendigt en gang imellem. Det kan være lige rundt i hobbyområdet igen. De flotte hobbyvogne. Dem er der mange af.
Der er i hvert fald mange flotte vogne her. Det må man sige. Der er ikke så mange, man kan komme ind i, fordi det er fyldt op hele tiden. Og så lige en nyhed igen. Og Sunlight. Lippen er den. Vi ser, om der er muligheder. Ej, det er godt, de står næsten i kø for at finde. Ja, det er.